Min bror sitter påfylld med stick som en kaktus. Kokainet här väcker upp det som en kall dusch. Till 24 mannen inte som en nattbuss. Fett stark hasch, du kan åka på en... Vi har fucking eftersædning, hvor er det gay! Ja, hvad siger du? Hvordan går det derhjemme? Nej, det går ikke så godt, bro. Mangler penge. Jeg har ikke engang råd til fodboldstøvler længere. Det går min fars gamle. Det er et problem, bro. I ved godt, hvorfor I er her. Der har været herværk på skolen. Der er nogen, der har skidt i pissoirerne. Det er fandme ikke okay. Fucking taber. Nå, men Markus, jeg vil bare lige spørge dig, kunne du komme med på det der cylinderudgang? Det går kører ikke så godt for min far. Kunne du få med der? Ja, jeg kan godt få det. Far, ses Markus, vi ses. Ja, vi ses, bro. Ha' det godt, ikke? Ja, når man fucking pisser sig, det var Nej, men det er simpelthen ikke okay. Er det ikke til menstruation? Jeg hører det, det er det. Nej, min fucking bro. Så har vi det. Hvad skal du bruge? Ja, jeg skal have lidt coke. 60 gram. Brug surt op af dig. Åh, sygt, bror. Stabilt. Jeg siger til dig, vi kan altid stå på den her fucking... Vi ses med dig. Ha' det godt. Jeg har Vi har brugt 5 lommer, mand. Jeg sagde til dig sidste gang. Vi har ikke nok mere. Vi har ikke mere coke. Vi har ikke mere coke. Vi har ikke mere coke. Har du problemer der? Har du problemer der? Jeg siger til dig, vi har mere. Så har vi ikke mere. Er du med? Er du med? Er du med? Fucking ad! Hvad så sagde I lige? Længe siden, bror, mand. Nå, er det klar til en leverance lidt senere? Vi snakker i store lapper her. Ja, okay. Ja, vi ses om 20. Ses. Okay, jeg har fortalt til dem, okay? Du skal stå her. Klokken 16 kommer der nogen. Det er en levering, okay? Yes. Du skal bare blive her. Ikke miste fucking tasken. De nakker dig, er du med? Yes. Ses. Kom så til din nørne, gør på. Hej Elias. Hej bro. Du ved godt, hvorfor du sidder. Du er mistænkt for at gå og sælge et narko. Inden du siger noget, så skal jeg fortælle, at du har ikke pligt til at udtale til politiet. Og jeg skal også sige til dig, at du har mulighed for at få advokatbistand, hvis du har lyst til det. Hvis du taber sagen, så skal du selv betale advokaten. Hvis vi vurderer, at du skal fremstilles med krav om fængsling i morgen i dommervagten, så får du automatisk beskikket en advokat. Så hvad siger du til, at du snakker med os nu uden advokat? Jamen helt sikkert. Det gør vi bare. Jeg ringer lige efter min far. Er han advokat? Han er en lille advokat. Han har sit eget firma. Han har sit eget firma også. Ja. Okay. Elias, politiet har haft aflyttet dig i over en måned. Vi fik en kendelse fra en dommer i Hillerød Rets, fordi du er under mistanke for at gå og sælge stoffer. Så vi har faktisk aflyttet dig i en måned og har lyttet med på alle dine samtaler. Hun er syg, bror. Og der er især en, der hedder Mohammed Salih. Vil du lige fortælle mig lidt om ham? Hvad mener du, bro? Jeg har aldrig hørt om ham. Han er sikkert bare sådan en perker, ikke? Du har i gennemsnit kontakt med ham 5 til 6 gange om ugen. En af, hvad du snakker om. En af, hvad du snakker om. Hvorfor bliver du sur? Du virker bare som om, du bliver lidt småsur nu. Småirriteret. Så fortæl mig, hvem Mohammed Salih er. Det kan jeg sgu ikke, bro. Det kan jeg ikke. Det er du virkelig ikke. Begge dele. God blanding. Han er en af mine gode venner, men jeg kan ikke sige mere. Han er en af dine gode venner nu? Ja, han er. Før kendte du ham ikke? Ja, det har du ret i. Så det hænger ikke helt sammen, synes jeg. Jamen, jeg har mødt ham et par gange, men jeg ved ikke, hvem han er. Du ved ikke, hvem han er. Han er en af dine gode venner, før kendte du ham ikke? Ja, men jo, hvad du kommer til at betegne som god ven. Vi har mødtes et par gange, men jeg ved ikke lige kendt. Jeg synes ellers, han gik under navnet Salim Mohammed, men du kan jo åbenbart hans rigtige navn. Det er vigtigt for mig, hvad det er for at læse noget. Jeg mener, om det er den samme person, kan jeg høre på. Og så kan jeg ret i. Men han sidder så nede i venterum 2. Nå.
ham tager vi jo snart bagefter. Okay, jamen det gør jeg bare. Det er Ja, ikke... det er bare for, at du skal være klar over, hvad det er. Jamen, det lyder helt perfekt. Har du mere, du vil fortælle, du er inde til sådan Mohammed? Nej, egentlig ikke. Særlig Mohammed, vil du kalde det? Nej, jeg har ikke noget problem med ham. Hvad med din far, det der på? Nej, han smadrer mig. Ikke så det. Ja, det gør han. Hvad fuck sker der? Det sidste gang, du stikker på med en måde! Ned med dig! Jeg får min dreng efter dig! Er det forstået? Okay, så nu. Fucking kartoffelmand! Min bror sitter på fullt med stick som en kaktus. Kokainet här väcker upp det som en kall dusch. Till 24 mannen, inte som en nattbuss. Fett stark hasch, du kan åka på en halvstuss. Aina skicka agent, de tror James Bond. Manna oxen har mens, de behöver tampong. Och det är ingen abonnent och du råkar vara broke. Och oj, det luktar bränt, vem blev smoked? Andas lite grant och det är luft som en ballong. Mannen som en sportman, kokainet den är strong. Bara kontant, ingen swish eller sånt. Lite inte på någon bank, docka i en skokartong. Jag hade på mig bandana black hoodie. Min bror är 1000 gubbe, inte 100. Du blir lämnad med ett hål som en donut. Ugly money med mina fucking pengar, de fick en glow up. Aina skicka agent, de tror James Bond. Manna oxen har mens, de behöver tampong. Och det är ingen abonnent och du råkar vara broke. Och oj, det luktar bränt, vem blev smoked? Andas lite grant och det är luft som en ballong. Mannen som en sportman, kokainet den är strong. Bara kontant, ingen swish eller sånt. Lite inte på någon bank, docka i en skokartong. Jag hade på mig bandana black hoodie. Min bror är 1000 gubbe, inte 100. Du blir lämnad med ett hål som en donut.